Nu har vi et nummer, som er ret aktuelt til sommer. Fordi i år 1989, omkring juli, der er det 100 år siden, at Elvira Madigan og Sixten Sparre, de kom frygteligt afsted. Efter en lang rejse, han var stukket af fra det skånske dragonregiment, og hun var stukket af fra sit cirkus, Cirkus Madigan, så flygtede de sammen ned igennem Sjælland og ned igennem Fyn og videre til Tåsinge, hvor de fandt deres endeligt. Og det er 100 år siden, mine damer og herrer, og sangen hedder Elvira og Sixten.